brug bærsæsonen til at lave rød grød med fløde. Jeg har valgt jordbær, hindbær og rips, og dem ordner jeg lige og putter direkte ned i grøden. Sammen med bærne putter jeg vaniljesukker og den tomme vaniljestang og en lille smule ekstra sukker og lidt vand i grøden. Og så skal det egentlig bare koge mørt og sammenhængende i cirka et kvarter til 20 minutter. Når det så er kogt, putter jeg en lille smule maizena i, som er rørt op med vand. Jeg lader rødgrøden køle, og nu er den altså klar til at blive serveret med iskold fløde. Mmm, det smager dejligt.